Det er simpelthen godbiden for os, når vi får lov til at lave det her, fordi det er simpelthen så stort, og der kommer så mange mennesker. I år der er vi jo omkring de 1000 betalende gæster. Der er med til, at man bygger en ting op igennem et helt år, og så kommer det her gevinsten. Der kommer så mange glade mennesker, som får så meget ud af det. Det er sådan en dag, man bliver høj. Kommer for Jelling-simmeget. Det gør vi. Og vi laver en bondegård og har taget nogle små heste med, og så skulle de få lov til at smage lidt fra grisen og lidt fra nogle høns og noget fra koen. Og ja, jeg synes, det er super spændende at se, hvor mange af de udviklingshemmede, der har haft med heste at gøre før. De er faktisk ret gode til at håndtere heste. Kan man ønske sig sådan en i julegave? Nej, jeg kan selv spare op til den. Men for dyr til at være julegave? Ja. Hvad er det, du siger, den koster? 35.000. Ja. Det mest magiske, det er simpelthen at se de der øjne, altså se, hvordan et menneske pludselig kan live op og sige, wow, ikke? Og måske kender vi hinanden fra sidste år, og så er vi bedste venner. Det er også magisk at se sådan et par af vores brugere, der står ude ved vejen og regulerer, hvem må køre ind, hvem må ikke køre ind. Sidste år står de borgmesteren, han må gå ind ligesom alle de andre, ikke også? Der er så mange fester, for de er knap så udviklet hæmmede også. Men for de her borgere, der er ikke ret mange fester. Det her er en fest, det giver lige hjertet væk, så det er fantastisk. Yes,